Hvad siger du til statsministerens åbningstale? At den var ekstremt ukonkret. Hvordan ser du på, at man nu vil lave en skattereform, på trods af, at man faktisk er gået til valg på absolut ikke at vil lave en skattereform? Vi har reelt set ikke længere brug for en skattereform i Danmark. Vi har brug for at sænke skatterne. Vi har brug for at sænke det samlede skattetryk. Så vi skal ikke flytte om på tingene sådan set. Vi skal sørge for, at skatten på arbejde kommer ned netto, og skatten på virksomheder kommer ned netto. Alt det andet, det er udenomsnak, og det sikrer ikke vores konkurrenceevne. Men som liberal politiker må du vel være tilfreds med, at den kaldes jo en rød regering, at den går ind for at lave en skattereform. Det må vel være sød musik i dine ører? Nej, det er det sådan set ikke, for det kommer an på den konkrete udformning. Hvis man ender med at lave en reform, hvor man kommer lidt penge ned i borgernes lommer, og så hiver man endnu flere op af den anden lomme, så har man ikke nået noget. Så har man ikke fået sænket skattetrykket. Så en skattereform i sig selv er ikke en løsning på noget som helst. Det der er løsning, det er, at man lytter til erhvervslivet, sænker skatterne på arbejde markant, sænker skattetrykket generelt. Hvis vi bare laver omlægninger, så har man ikke forstået, hvad virkeligheden går ud på. Jeg tror på, at den her regering i løbet af kort tid bliver ramt af 180 km i timen af den virkelighed, som er udenfor. Og enten lader den sig køre over, eller også lader den sig ramme af den, og så bliver de skubbet lige over i armene på os, fordi vi har løsninger på, hvordan Danmark kommer videre. Men Liberal Alliance er jo selv gået til valg på, at I vil have en sænkelse af skatten på indkomst og arbejde. Det får I jo nu i forhold til den udmelding, der er kommet i regeringsgrundlaget. Det kan du vel kun være tilfreds med? Vi er gået til valg på at sænke skattetrykket, og herunder skatten på arbejde og på virksomheder. Den her regering lægger op til at øge skatterne, lave en skattereform, hvor man flytter om på skatterne. Og det er ikke løsningen. Når vi har mistet 160.000 arbejdspladser inden for de sidste par år, og de så kommer og siger, at nu de laver en skatteomlægning, der skal øge arbejdsudbuddet med 7.000, så fortæller det jo alt om, hvor lidt de har forstået af, hvad der foregår uden for den her borg. Er du tilfreds med de punkter, der er sat frem i forhold til styrkelse af erhvervslivet, rammeaftaler osv., det der fremgår af regeringsgrundlaget? Jeg håber, at det, at de indkalder til trepartsdrøftelser, gør, at der er nogen udefra, der kommer og fortæller dem, hvad virkeligheden består af.